I den her video, der viser jeg, hvordan jeg syr en hestetøm, eller en I-cord, usynligt sammen. Så det første, jeg har gjort her, det er, at jeg har slået op med et tofarvet krydsopslag. Og hvis du ikke lige helt ved, hvordan at du gør det, så finder du ud af det på min YouTube-kanal i den playliste, der hedder Slå op og luk af, mener jeg, den hedder. Så det har jeg gjort, og der har jeg brugt to farver og bare lavet helt almindelig krydsopslag med det. Så har jeg strikket, indtil den ikke skal være længere. Og nu skal garnet brydes. Og jeg lader det være i hvert fald 4 gange den længde, som jeg skal sy sammen. Sådan der. Og så hænger den bare og venter. Og det næste, jeg så skal, det er, at jeg skal have sat de her masker på pinden igen. Og det er faktisk ret nemt at se, hvad der skal på pinden her. Fordi her, der ligger der en maske, så den sætter jeg lige på pinden. Syp. Ved siden af igen, her, ligger der en maske. Så går jeg hen her igen ved siden af. Igen et maskeben. Så jeg fanger bare det ene ben. Og jeg har 5 masker, ved jeg, så jeg skal have 5 ben på pinden. Og jeg starter ikke med sådan at være urolig for, eller hvad man skal sige på dansk. Jeg starter ikke med at have bekymringer omkring, om det er det ene eller det andet ben, der ligger rigtigt på pinden. Nu kan jeg se, at det sidste ben, det ligger og gemmer sig heromme. Og det er super svært lige at få op på pinden, så lad mig se, om jeg har en nål, jeg kan bruge til at hjælpe med. Det havde jeg sørme. Sådan der. Det kunne også bare være en anden strikkepind. Sådan. Op på pinden med sig. Sådan der. Så lægger jeg lige nålen væk og får masken op på pinden. Så skal jeg have det her restegarn væk. Og det letteste at gøre, det er at holde det helt stramt. Og så uden at komme til at klippe i noget som helst af det gule, så skal jeg bare ind og klippe helt herinde, helt tæt ved. Sådan der. Godt. Og så tager jeg fat i min nål igen. Og så skal jeg jo have det væk. Det skal ikke bruges. Sådan der. Og det er altså bare lige sådan en lille pillearbejde. Og man mærker hurtigt, at man er kommet ind fra den side, hvor det er sådan let. Eller fra den side, hvor det er svært. Hvis man synes, åh, det er godt nok ikke til at få ud fra den her side her, så prøv lidt fra den anden side af. Det, jeg rigtig godt kan lide, det er, så snart jeg har noget, der bare tilnærmestvis minder om en ende. Det er at strække godt ud i det. Klip det ud. Og smid det væk. Og så bare start forfra hernede med at pille i det med nålen her. Og det fortsætter du bare med, indtil du har fået alle maskerne fri. Sådan. Det var slet ikke så svært. Godt. Så har jeg alle mine masker liggende her på pinden. Og de ligger sørme rigtigt. Det var heldigt. Ellers så skulle jeg bare lige have vendt dem en halv omgang. Og så tager jeg tråden fra den anden side. Tråder min nål. Og dem, der plejer at se min video, de vil sige, hey Charlotte, det er da ikke en bøjet nål. Nej, den ligger i et andet penalhus lige nu. Så jeg må finde en gammel nål her. Fordi at, ja, det er lørdag. Og far og Leia, de hygger sig. Og mor, hun arbejder. Sådan her. Mit garn, det kommer bagfra. Og nu skal jeg sy sammen med åbne maskestænger. Og jeg bruger ikke super lang tid på at forklare det. Men du kan sagtens finde en video om, hvordan du gør åbne maskestænger på min YouTube-kanal. Sådan her. Kommer bagfra opsætningen her. Ind i forreste. Som om jeg vil strikke ret. Eller vrang hedder det. Ind i bagerste, som om jeg vil strikke vrang og sy til her. Den første gang, man syr, der lader man det hele blive på pindene. Og nu kommer gentagelsen, for man skal nemlig sy gennem hver maske 2 gange. Det er derfor, vi lige skulle have opsættelsen. Opsættel, hvad hedder det? Ja,
opsættelsen. Jeg tror, jeg siger det forkert. Det lyder forkert i mine ører. Opsætningen. Sådan her. Retter af. Rang og bliv. Sådan der. Og så syr jeg igennem det hele. Jeg strammer ikke helt vildt til. Jeg skal bare have maskestørrelsen. Bagerste pind. Vranger af. Retter bliv. Det her, det hedder at sy sammen med åbne maskesting. Det hedder grafting eller kitchener stitch på engelsk. Og retter af. Vranger bliv. Og det her, det var fordi, at man ønsker at få en usynlig aflukning på den her I-kort ring. Vranger af. Retter bliv. Sådan der. Retter af. Vrang og bliv. Vranger af. Retter og bliv. Og hvis man nu havde slået helt almindeligt op, og man havde nogle masker på pinden, eller havde slået helt almindeligt op, og ikke har lavet det der midlertidige opslag på sin I-kort, så prøver man bare på at få de nederste masker så godt op på pinden, som man kan. Og så gør du præcis det samme. På denne her måde her, så bliver det bare helt usynligt. På den anden måde, så bliver det en lille bitte smule at se, men ikke meget. Retter af, eller vranger af, retter bliv. Bummelummelum. Og så de to sidste masker. Retter af, vranger af. Sådan der. Og så syr jeg lige igennem her. Syp. Skal vi lige have noget... Sådan så lyset ikke går direkte på. Sådan der. Jeg tror lige, hvis jeg kan holde en hånd. Jeg kan ikke engang få det sådan rigtigt. Og jeg prøver alt muligt her på min skærm for, at, at du skulle kunne se det ordentligt. Jeg hæfter lige enderne, men som du kan se her, så snart man lige har arbejdet lidt med den, så kan du faktisk ikke se, hvor henne. Og jeg vender lige tilbage, fordi at jeg kommer i tanke om, at der måske er nogen, der tænker, hvordan hæfter du enderne i sådan en, der er sådan, så det er også usynligt. Jeg laver bare det, der hedder endehæftning fra retsiden. Det betyder, at jeg går ind i sådan en ret maske kolonne her, og så syr jeg i den mellemliggende tråd, der ligger her, der syr jeg igennem den, og kun gennem den. Og jeg syr ikke under, jeg syr ikke over, jeg syr igennem den tråd. Så. Går jeg lige herned. Så tror jeg, det er bedre med lyset, tror jeg. Sådan der. Jeg har ellers lige flyttet mig en lille smule. Så jeg syr altså ind i den der mellemligger tråd. Og afhængig af, hvor meget det skal holde. Og der syd jeg så lige hen over et stort stykke her. Flot. Fordi man sidder og kigger på sit striktøj. Afhængig af, hvor godt det skal holde, altså hvor meget slid der er på, jo bedre skal du hæfte, og hvilken type garn. Det her, det er sådan noget superwash merino, så det burde i virkeligheden blive hæftet helt vildt godt. Men det her, det er bare et lille legearmbånd til min datter. Og når det går i stykker, så strikker jeg hende et nyt. Så jeg hæfter ikke super godt. Men jeg vil bare hæfte længere om, og så lige køre tilbage en enkelt gang. Her der kører jeg heller ikke lige tilbage. Sådan der. Og så strækker jeg lige lidt ud i det, og vender igen min retside ud af. Og så prøv at se her. Kører jeg lige en runde. Du kan faktisk ikke se, hvor jeg har syet sammen henne, men det har jeg her. Fordi lige her, der kan du se, der er en snært af det grønne garn, der har hængt fast. Usynlig I-kort sammensyning. Tada!